Hej og velkommen til Restaurant Hummer i Nyhavn. Vi er en fisk- og skaldyrsrestaurant med en helt unik lokation her i Nyhavn. Vi har store selskabslokaler på første sal, og vi har en lille hyggelig restaurant her nede i kælderen og stor udstilling om sommeren. Vi bruger dansk fisk, dansk skaldyr. Vi har meget fokus på det regionale, også på grøntsagsfronten, så derfor så er alle vores råvarer her omkring, selvfølgelig ikke fra Nyhavn, men omkring i Danmark. Vi har her på Restaurant Hummer har vi alt fra skaldyrsfad til lidt mere raffinerede retter med noget stegt og noget grillet fisk. Vi er ikke bange for det klassiske, men nej heller det nye.